Det er Lars virkelig med det. Ja. Du må sige ja og svare på. Nej. Du må sige ja. Nej, det er lystigt. Men det er aldrig noget, der knæver. Det er så sødt. Ja, der kan ikke bloß dagen lutschen, der kan også zehen lutschen. Das kann er. Mann, ich kenne das Spiel. Ich bin nur Kinder. Ja. Ich bin ein Baby. Meine. Ja, gleich. Ich bin ein paar Hände mehr. Meine.